Nej, ser du, hvordan går så med franske kampsko, og så kan du sige lige akkurat, hvad du vil med gode, siger, men jeg bliver lige godt ved mit. For når man snakker om, hvad der er bedst end, så er det fra franske kampsko, eller fra regulerede danske træsko, og så tror jeg alligevel, at i hvert andet menneske vil give med ret, når jeg siger, at jeg er rigtig stærk og så vidt træsko, så er det et forsvarligt godt stykke eltræ med en god blækram på over. Og jeg vil sige, par ret fundamenteret bøgeklam under, det er lige noget, som man bliver klogere. Det vil sige, vel at bemærke, der er vel lidt arbejde på at tage i betragtning, at det må være tørt ende, og rigtig hvad man vil kalde for en solid tramp af ægte jernstæk, og så et par bøgeklamper, som er skåret ud, vel at mærke, at tværstykket er en bøgeblok. For ellers lytter der aldrig en kæn ud af stedet, så kan man lave og lave, om så vil sige, flere hundrede tusind par træsporer, og der skal aldrig blive et eneste par, som holder. Men tager jeg et rigtig tørt stykke ende, og jeg svager ud af den rigtige led, og jeg sætter en solid tramp af jernstæk, og et par fundamenterede bøgeklamper under, så skal de fandme smadre med noget hulle. Og så kan du for den sags skyld godt rejse pokker i bund med dine franske kapsko og min gode netjørn. For ved du hvad, når først overlæret er revet af bagkammerne og løsnet til at bundene er flækket, så kan du så se, hvad der bliver det bare af dine franske kapsko. Og jeg vil påtage med at gå lige herfra ved Vatina i dette heldige øjeblik, og lige op til Nalgravbord 10 gange om dagen og om natten med for den sags skyld. Og det vil påtage med hver eneste inderste dag i helt hardt ord, om det så skal være. Og der skal aldrig være så med som en klampe, der har løsnet sig. Og så kommer sådan en hankanin her og sidder og prøver at sætte væk omgivet ind på hver ben, han skal stå på med sine franske kapsko. Og du kan du få med godt sidde og snakke herfra og lige op til Mikkelstav. Ja, jeg hører med ikke godt, at du sidder der og siger aldrig imod. Men end desto mindre, så har du fandme holdt din kæft. Din forældre skal jeg være mand på, for slet ikke sådan i par på tæven, så du skal stå på hovedet af vinduet der, og gå lige på hovedet i bjergegrav og mug, så der skal du gå til bunds i mudder og plader og møg og skidt, så du aldrig skal få se et bjerg, sol eller måne eller stjerner eller kometer eller planeter eller noget af det, der står i almanakken mere. Jeg ved bare, at jeg kan blive så ædelig, stinderne skal og høre sådan en bundestyde komme her, og sige, du snakker om franske kartko og danske træsko, akkurat som om det kunne være den naturligste ting af verden, som jeg siger for sendes på en møg eller hyppe kartøbler. Og du må være altid af huske vand på, min gode næstjørn, når man vil snakke mere om den slags ting, så må man kigge på en fra flere sider. For sådan noget, det kan næsten blive, om jeg så vil sige, helt studium, så man skal lægge sig på øret. Og jeg skulle heller aldrig sige til mig på min egen personlighed, men siger, at min far, han var sådan, når man ville kalde for en dannet og begavet mand, hvor der var så at sige, inden den bog, der kunne lægge frem foran ham, uden han kunne læse ingen ad i den, det vil da sige, når borgerne var på en udenlandsbog, for så kunne han endte, og min bedstefar, ja, han kunne ganske lidt læse, det kunne han endte, men så det gengæld, så kunne han så godt som regne hele den lille tabel uden ad i hovedet, når han sådan sad og tager lænder på rentegavn i sin vev, for han går i væver, og hverken han eller min far har nogensinde gjort sig sidst skaffet dag, som med, som i anden har gjort sig stille penge, har gjort sig personlige henvendt på franske kapgårder. Nu har jeg været julemand her i byen, så at sige, 27 år, og det går aldrig for alt mængde at sige åndsum, end at sådan et par regulerede danske træskruer med jernblækker, som har fundamenteret bøgeklamboner, det er langt at foretrække, meget langt at foretrække, det er det. Men så naturligt på den anden side, så må man også indrømme mig fra franske kapgruer, de kan jo også være udmærket, for det er sådan, at nogen synes bedre om den ene slags, på den anden side, så er der andre, der kan synes bedre om den anden slags, og så kan man have hver synes, hvad han vil. Det rager den ene, hvad den anden han synes om, og hvad han bruger med, og på den måde, så kan vi også, vi to også blive ved at have lige gode venner på det, og jeg kunne også godt se på det, at det er din mening, jeg gør. Ja, jamen skal vi da sådan lige tage en kopfuld til skole?